I den Lago er indbydende familievenlige all-inclusive lejligheder med kort afstand til stranden i Alcudia. På stedet er der et lækkert poolområde, børnepool samt solterrasse, der er omkranset af palmer og med dejlig udsigt over søen. I den Lago har mange faciliteter, blandt andre legeplads, miniklub, tennisbaner og minigolf. Man bor i lyse, rummelige etværelseslejligheder med balkon eller terrasse, eller i toværelseslejligheder med separat soveværelse. Alle med udsigt mod søen eller bjergene. I den Lago er perfekt til familier, der ønsker både lejlighed og all-inclusive.